julestund. Fra sin far, så jeg er glad for, at det er dig, der er med i julestunden. Yeah! Hej og velkommen til D2 Has TV. Jo. Jeg er fuldstændig enig. Can we go? Can we go? Can we go? Can we go? Hey! Hvad er der blevet af Can we go? Prøv at se her! Hvert år er der 9.000 danskere, der forsvinder. Mere end halvdelen bliver fundet inden for en måned. 6 bliver aldrig fundet. I starten af år 2009 forsvinder Kenneth K. sporløst fra sin lejlighed i Bramming. Før han forsvinder, har han opbygget en solid gæld på bodegaen Kontoret hos Aldi samt lokale lånehajer. Men så hørte vi pludselig, at han var forsvundet, og så har vi ikke set eller hørt noget til ham siden. Han har været nede i solen. Han var restløs, en restløs natur, og han søgte udfordringer, og havde ikke lyst til at leve et almindeligt borgerligt liv. Der skulle ske noget nyt hele tiden. I år 2008 flytter Kenneth fra Sydfyn til barndomsbyen Bramming nær Esbjerg. Han siger, det er jeg nødt til det her. Så gør han det også. Inden han rejser, brænder han alt sit tøj, barberer sig skaldet og sender et billede af sig selv rundt til de nærmeste bekendte, hvorpå der står skrevet, at han er Jesus Kristus genopstanden, og at han er herre over tid og rum. Det undrer vi os lidt over. Kenneth, som er verdensberømt entertainer, er flyttet til Bramming for at undgå al den opmærksomhed, han får af sine fans. Selvom han forsøger at få et normalt liv, bliver han mere og mere underlig, og når han ikke er på arbejde, laver han bizarre film og fantastisk smuk musik. He was challenging me constantly. He gave me as much, if not more, than I feel I ever could possibly give him. Hans alt overskyggende interesse er dog hans bil. En grøn Honda Accord, som han passer med næsten manisk entusiasme. Den var han meget glad for. Han var meget glad for at komme ud og køre med pigerne, som han kørte lange ture med og skulle vise dem, at de må bare ikke røre den, fordi så bliver han hysterisk. De skulle passe på at have pudset skoene og banket skoene af, inden de satte sig ind, og ikke røre ved lakken, fordi så skulle han pusse den op igen og sådan noget. I fell in love with that person. That's embarrassing. That's embarrassing that that's the type of person that I fell in love with. So far in love. So unconditional. Hvad så med lyset? Hvad skete der med lyset? Det er sgu da ikke mærkt. Det skræmmer mig. Får vi aldrig at vide, hvem den mystiske fremmede i mørket er. Så har I mig tilbage. Jo. Fossi, fjern dig på den stol der. Nu er jeg tilbage jo. Hvad fanden laver du her? Hey, fix. Jamen, jeg er tilbage. Imens jeg var væk, har jeg skrevet en med min papirpen. Men hvorfor var du ude at flytte på Bramming? Jo, dette er historien om hvordan mit liv det blev vendt fra ende til anden. Så sæt jeg ned og så jeg røv i dyn. Jeg vil fortælle om hvordan jeg blev til prinsen af Fyn. I Vestbrammingø var der bil og job, og der var bajer og smøger og spandevis af hiphop. Jeg spillede b-bold med de to hjul, og man er D2 Has er man altid cool. Men et par gutter med tusser og læderveste skjold og havde begyndt at lave ballade lige med nabolag.
Reber og Fossi og jeg spillede basket. Tæt ved, hvor de sad og spillede basket. Kort sagt, jeg er god til sport, men jeg kom til at kaste bolden sådan lidt for hårdt. Det kan være svært at kontrollere, når man er så stærk. Og gutterne med tusserne gik helt berserk. Jeg nåede kun lige at høre Fossi vrøvle. Oh shit, det er Fisbrand og Røvle. Før de to gutter, de var henne og slås. Det var Fisbrand som sagt og Røvle hans boss. Smil, Kenneth. Det er kraftigt godt, det her. Smil for helvede. Kæft, men jeg tror, den får 5 i ratings på YouTube. Det her. Du skal ikke filme mig. Du skal ikke lægge det ud på internet eller sådan et eller andet. Ja. Vi kørte i min bil med de 2 hjulestålige Honda Accord. 2,0 i og nummerpladen, den er let at putte på bærs. Det er TY 39 872. Så vil jeg gerne lige se noget ID. Til min mor klokken 7 eller 8. Vi havde drukket. Jeg ved ikke hvor lang tid der var gået. Jeg så på mit kongerige sikke et syn. Nu kunne jeg sidde på min trone som prins af Fyn. Ja, og det var så sådan, at jeg endte her. Det er egentlig rimelig sindssygt at tænke på, at alle de her close-ups, der er dig, de er indspillet i juli år 2009. Mens alle close-ups af mig, de er indspillet i januar år 2010. Okay, det kan jeg sgu se, hvad jeg tror. Jamen så prøv at se her, du sidder derovre og spiller Counter-Strike. Nå ja, det er da også rigtigt. Du er fandme narkoman, når du er langhåret. Ups, hvad? Sådan noget D2STV, det får en med nakken. Her er Per, postmand Per. Hey! Indspilningsudstyr. Alt mit nye fine udstyr, det skal slås til her ved min computer. Hvad skal vi afprøve udstyret? Jamen, D2 Has, hvad er der sket siden sidst? Hvad er hvis det var, rent faktisk havde lavet utallige albums? Altid noget at fortælle om. Jamen, så må vi lave noget musik, det ved jeg også heller. Ja, det ved du ikke en skid jo. Jeg vil hellere end det her. Jamen, hvorfor laver du så aldrig noget? Du kan ikke komme ind sådan der. Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Forfra. Ej, hvad helvede. Lige forfra. Jeg kan godt nu. Jeg kan ikke. Prøv lige forfra. Jeg prøver uden tekst. Så jeg sur, jeg gider ikke mere. Jeg håber, det kommer med på kamera. Ja, miljøen engler har rigtig den lyst. Ja. Woo. Altså, jeg mener, det er ligegyldigt. Nej, det kan ikke ligegyldigt over for mig, eller for mig. Det er sådan, nej, du forestiller dig med, at der indspiller hele album med ham. Ja, men altså, den der indspilling er for fuld, og jeg gider ikke. Jeg er 100% for lidt fuld.